Yes. Det her det er strømstyringskredsløbet til vores sensor. Og strømstyring er lavet sådan, at vi får 3 volt cirka til at forsyne vores system i værste tilfælde. Systemet består af en knap, som vi også bruger til parring og andre user-interaktioner. Den vil vi så udnytte til at kunne tænde og slukke vores system også, for at spare brændplade plads og gøre det nemmere for brugeren. Vores mål det var, at vi vil gerne prøve at lave en hardware kun, eller kun hardware-baseret strømstyring, for at undgå, at vi bruger strøm under software-dvale. Systemet fungerer på den måde, at når man trykker på knappen, når systemet er slukket, er der for det første nævnt, at vi bruger ingen strøm under dvale-tilstand eller sluk-tilstand. Vi har en opløsning på, jeg lige hoppe ned på mikro. Vi har en opløsning på 1 mikroampere her, så det kan godt være omkring 1 mikroampere, det er ikke til at sige her i. Når man trykker på knappen, så aktiverer vi systemet. LED'en symboliserer mikrocontrolleren, så mikrocontrolleren bliver forsynet. Og i takt med, at den bliver forsynet, så vil den begynde at køre. Hvis man så slipper knappen igen, så vil mikrocontrolleren slukke, hvilket man også man vil forvente. Men hvis mikrocontrolleren så under sin initialisering, når den starter op, sætter et ben højt på et strategisk punkt, så vil systemet fortsætte med at være aktivt. Og man har stadigvæk mulighed for at bruge knappen til at måle digitale værdier. Den er isoleret med en diode. Så man har stadigvæk fuld mulighed for at kunne operere den her knapfunktion. Dermed har mikrocontrolleren også selv mulighed for at slukke sig selv. Og det gør den ved at trække den her pin lav igen. Så slukker den, strømforbruget ryger ned på 0 igen. Den har dog ikke mulighed for at tænde sig selv igen. Det skal man fysisk selv gøre. Men i vores applikation, så er det ikke et problem. Det giver mening. I takt med, at systemet, hvis det ikke bliver parret med en enhed, jamen, så skal det helst gå ned i et dvale-tilstand. Det var det.